her der har vi almindelig postevand, altså vand fra vandhanen, i et reagensglas. Og nu vil vi prøve at smide noget BTB-indikator ned til. BTB-indikator det er en væske, som indikerer, hvis man smider det ned til andre væsker, så viser det, om det er en syre eller om det er en base. Og baser de bliver blå, og syre de bliver gule. Så lad os prøve at se. Og der er vist stor enighed om, at den her den er blå. Det betyder altså, at vandet her det er en base. Det skulle man altså ikke tro, fordi man nok tror, at vand er neutralt. Det er det også. Men det grundvand, vi hiver op, det har simpelthen gået ned igennem en masse jordlag med kalk. Og kalk det gør, at det bliver til en base simpelthen. Nu prøver vi så at smide noget dansk vand ned til det. Altså vand med kulsyre eller brus. Og den her kulsyre, det har den kemiske formel H2CO3. Og det er altså en syre, der hedder kulsyre. Så lad os prøve at se. Så bliver den gul. Det betyder, at væsken her er en syre. Og det giver også god mening, fordi det her dansk vand og cola for den sags skyld, det har en pH-værdi på omkring 2,5. Så det er måske ikke lige så godt for vores tænder og vores system, vi drikker det her.